Med denne lydfil kan du arbejde med at få styr på din nervøsitet under fremlæggelser. Og du kan få nogle fif til, hvordan du laver en god fremlæggelse. Rigtig mange mennesker synes, det er svært at stille sig op og sige noget i en forsamling. Og det er uanset om det er en større eller mindre forsamling, og om det er foran nogen, de kender eller ikke kender. De fortæller ofte sig selv og andre historien om, at de er dårlige til at fremlægge, at de ikke kan. Måske kender du det lidt fra dig selv. For hver gang vi fortæller en historie om os selv, bliver den mere og mere virkelig. For sproget og tankerne er med til at skabe virkeligheden. Du kan vælge at fortælle en bestemt historie om dig selv, og gøre den historie til virkelighed. Historien om, at du kan, og at du er god til at fremlægge. Alene ved, at du har besluttet dig for at lytte til denne lydfil, har du taget første skridt til at blive bedre til at fremlægge. Fra nu af vil du kun blive bedre. Størstedelen af en god fremlæggelse handler om, at du selv tror på, at du vil gøre det godt. Det du siger om dig selv, og det du tænker om dig selv, skaber i høj grad virkeligheden. Tænk derfor altid, det går nok. Jeg har noget vigtigt at fortælle. Når du beslutter dig for at sige sådan, vil det også være det, du udstråler. Og derfor vil dem, der lytter til dig, se alt det, du kan, i stedet for det, du ikke kan. I denne lydfil får du konkrete råd til, hvordan du laver en god fremlæggelse. Du skal også grave efter guld, hvilket vil sige, at du skal finde frem til nogle af de situationer, hvor du eller andre har fremlagt noget, og hvor det gik rigtig godt. Samtidig skal du, på et dybere plan, arbejde med at skabe historien om, at du er god til at stille dig op og fremlægge. Lyt gerne til denne lydfil mange gange. De konkrete råd kommer til sidst, så spring eventuelt den sidste del over, hvis det ikke er første gang, du lytter. Teknikkerne, du skal arbejde med, har rod i Yoga Nidra-traditionen, såvel som i de mange nyere strømninger inden for mindfulness. Ved at koncentrere dig og gå ind i dig selv, kan du tage beslutninger, der er stærke. Lad os straks komme i gang. Sørg for, at du ikke bliver forstyrret det næste kvarters tid. Luk døren, sluk din mobil og sæt dig rigtig godt til rette. Du kan også lægge dig ned. Brug lidt tid på at lade kroppen falde til ro. Luk øjnene. Mærk hele din krop. Slap af i ansigtet. Mærk din kæbe blive helt slap. Træk vejret dybt ned i lungerne, og mærk, hvordan dit bryst hæver sig og sænker sig. Træk vejret dybt ind, og pust ud. Dybt ind, og pust ud. Fortsæt selv i dit eget tempo. Mærk dine arme. Lad dem blive tunge. Føl, hvordan du slapper af i skuldrene. I armene. I hånden. Helt ud i fingrene. Lad din bevidsthed glide ned gennem din krop. Mærk din hals, dine skuldre,
Flyt opmærksomheden ud gennem armene og lad den blive tunge. Mærk dine hænder og dine fingre. Lad opmærksomheden glide ned igennem din overkrop. Lad overkroppen blive helt afslappet og tung. For hver udånding bliver den tungere og tungere. Flyt opmærksomheden nedad gennem kroppen. Ned gennem underlivet. Og ned gennem benene. Benene, der bliver tunge og afslappet. Ned til fødderne. Helt ud i tæerne. Og prøv nu at mærke hele din krop. Hele din krop afslappet og tung. Tænk på dit åndedræt som en bølge, der ruller ind over dig. Ned gennem hele din krop. Fyldt med energi til dig. Når bølgen, dit åndedræt, trækker sig tilbage, trækker den alle dårlige tanker og energier med sig. Ud af din krop. Din krop bliver renset, og for hver gang du fylder lungerne med ny luft og trækker vejret helt ned i tæerne, bliver du fyldt med energi. Energi, du kan bruge til det du vil. Du har en kerne inde i dig. Den er fyldt med kærlighed og energi. Det er den kerne, der er dig. Nu skal du til at rette din opmærksomhed mod det at stille sig frem foran andre og fremlægge noget. Du skal beslutte dig for, at det er noget, du godt kan. Det er noget, du er god til. Når du beslutter dig for, at det vil gå godt, så går det oftest også godt. Tag derfor en beslutning om, at du fra nu af er god til at fremlægge. Sig det som et mantra. Det skal nok gå godt. Jeg er god til at fremlægge. Sig det mange gange nu. Det skal nok gå godt. Jeg er god til at fremlægge. Og sig det til dig selv hver dag. Det skal nok gå godt. Jeg er god til at fremlægge. Sig det næste gang, lige inden du skal fremlægge. Det skal nok gå godt. Jeg er god til at fremlægge. Og sig det lige inden du falder i søvn om natten. Ofte er vores hjerne meget påvirkelig lige inden vi falder i søvn, og derfor er det et godt tidspunkt at gentage de beslutninger, vi har taget for vores liv. Mens du ligger eller sidder og fortæller dig selv, at du er god til at fremlægge, så læg mærke til, at du slapper af i hele kroppen. Hvis du kan mærke, at du begynder at spænde, eller du kommer til at tænke på noget andet, så før blidt din opmærksomhed tilbage i kroppen og spænd af. Når du slapper helt af, er det fysisk svært at være meget nervøs. Husk, at lidt nervøsitet før en fremlæggelse er fuldstændig naturlig og godt.
Men hvis du igen står i en situation, hvor du kan mærke nervøsiteten få tag i dig, så slap af i kroppen og få blidt kontrol over dit åndedræt. Træk vejret dybt ned i maven og lad åndedrættet fylde dig helt op med ny energi. Husk på din kerne, der er fuld med energi. Husk på, at du kan. Lig eller sid nu og tænk på en succes, du har haft med at fremlægge noget for andre. Det kan være for mange eller for få personer. Det betyder ikke noget. Men fokuser på det, der virkede. Hvis du kommer til at tænke noget negativt, så før blidt opmærksomheden tilbage på det, der gik godt. Det kan være små ting. Men tænk kun på det, der fungerede for dig. Hvad var det, der var godt? Hvilke gode ting gjorde du? Hvad tænkte du? Tænk også på situationer, hvor andre har fremlagt noget, og hvor det gik godt. Hvad var det, de kunne? Hvorfor gik det godt? Hvad gjorde de? Nogle gange er vi bedre til at se de gode ting, andre gør, end at se dem hos os selv. Prøv at tænke på en person, der har fremlagt noget på en god måde. Forestil dig nu, at det er dig, der er denne person. At det er dig, der fremlægger på præcis denne måde. Hvordan er din stemme? Taler du højt eller lavt? Taler du hurtigt eller langsomt? Hvordan står du? Hvor er dine hænder? Hvor kigger du hen? Lig eller sid nu og forestil dig, at du træder ind i et rum fyldt med mennesker, du skal fremlægge noget for. Forestil dig situationen så detaljeret som muligt. Måske er det din klasse, du skal fremlægge noget for. Måske er det i et bestemt fag. Forestil dig situationen. Hvor er du hen? Hvem er det, du skal fremlægge for? Hvad er det for noget, du skal fremlægge? Husk hele tiden at slappe af i kroppen. Hvis du mærker, at du spænder, eller at dit åndedræt bliver hurtigere, eller flytter sig længere op i brystet, så før blidt dit åndedræt tilbage, helt ned i maven. Og slip spændingen, og mærk, hvordan din krop slipper spændingen. Forestil dig nu, hvordan du træder ind i rummet. Hvordan alle kigger på dig, når du kommer ind. Mens du træder ind i rummet, tænker du på, at det vil gå godt. At du vil fremlægge det, du skal. Og at alle vil synes, at du gør det godt. Tænk på din kerne inderst inde. Den kerne, der er fyldt med kærlighed og energi. Mærk, hvordan du har alle ressourcerne til at lave en god fremlæggelse. Hvis du et øjeblik kommer til at tænke på, at du ikke kan,
eller at noget ikke vil gå, så husk på din sætning. Det skal nok gå godt. Jeg er god til at fremlægge. Sig det for dig selv et par gange. Du er nu kommet ind i rummet. Du kan mærke, at alle kigger på dig. Det er fordi, de ved, at du er god til at fremlægge. De glæder sig til at høre, hvad du vil sige. Du trækker vejret dybt ned i maven og starter dit oplæg. Din stemme er fast og rolig. Du har forberedt dig på dit oplæg. Derfor kan du stille og roligt fortælle det, du har planlagt. De kigger på dig, fordi de er nysgerrige. De vil gerne høre, hvad du har at sige. Og de tænker, at du er god til at fremlægge. Måske kan de få nogle idéer til, hvordan de selv skal stille sig op foran andre og sige noget. Du kan mærke energien og roen i din krop. Hvis du bliver nervøs, husker du at slappe af i kroppen. Trække vejret dybt ned i maven og siger sætningen: det skal nok gå godt. Jeg er god til at fremlægge. Mens du fremlægger, kan du mærke, hvordan du slapper af. Du kan se, at dem, du fortæller til, nikker og gerne vil høre, hvad du har at sige. Du gør det rigtig godt. Det går godt, og du er god til at fremlægge. Du nyder at stå og fortælle det, du ved til andre. Du har forberedt dig, og det er dejligt at fremlægge noget, du ved for andre. Bagefter klapper de alle sammen af dig. Det er godt gået. Du har gjort det rigtig godt. Mærk efter i kroppen, hvor dejligt det er, at du har lavet en god fremlæggelse. Det er en god følelse. Tillykke med det. Jeg er god til at fremlægge. Sig det for dig selv et par gange. Nu ved du selv, at du kan. Og derfor kan andre også mærke, at du kan. Udover at tro på, at du kan, er det naturligvis vigtigt at forberede sin fremlæggelse godt. Her kommer nogle gode råd om den gode fremlæggelse. Hvis du har lyttet til den lydfil mange gange, kan du eventuelt springe denne del over. Inden du når til denne del, så brug lidt tid på at komme ud af den dybe, afslappende tilstand, du forhåbentlig var i før. Bevæg kroppen lidt og vend stille og roligt tilbage til nuet. Her kommer de mere konkrete råd omkring den gode fremlæggelse. Lav først en disposition over dit oplæg. Hvad vil du sige, og i hvilken rækkefølge? Hvordan vil du starte? Hvad skal der være i midten? Og hvad vil du slutte af med? Det kan være svært at huske en masse faktaoplysninger udenad. Skriv derfor et par stikord ned. Du kan eventuelt skrive dine stikord på nogle små kort. Det er sjældent en god idé at skrive det hele ned. Hvis du har brug for det, så start med at skrive det hele ned, og lav derefter nogle stikord ud fra det, du har skrevet. Husk på, at når vi taler, så kommer ordene oftest naturligt til os. Normalt skriver vi ikke det, vi vil sige ned, når vi skal tale med nogen. Det behøver du heller ikke, når du skal fremlægge. Ha' derfor tillid til, at du nok skal finde de rigtige ord, når du står i situationen. Overvej, om du vil bruge hjælpemidler, som for eksempel PowerPoint, plancher, ting, der relaterer til det, du fortæller om, eller lignende. Hvis du vælger at bruge PowerPoint, så gør det med måde. Det er sjældent en god idé at vise 50 dias i træk. Så kan dem, der lytter til din fremlæggelse, næsten falde i søvn. Skriv kun lidt tekst på hver dias.
eller brug den til at vise tabeller, tal, billeder eller lignende. Det kan være en god idé at aktivere dem, der lytter til dit oplæg. Stil dem for eksempel nogle spørgsmål undervejs. Det kan være en god idé at øve din fremlæggelse ved at sige den højt for dig selv et par gange. Hvis du har mulighed for det, så er det også en rigtig god idé at præsentere din fremlæggelse for nogle venner, din mor, din nabo eller hvem du kan få til at hjælpe dig. Øv dig på at kigge op på dem, du taler til, og øv dig på at tale højt og langsomt. Når du lægger mærke til, at du taler hurtigt, så træk lige vejret dybt en gang og sænk tempoet. Nogle er bange for at blive spurgt om noget, de ikke kan svare på. Vær opmærksom på, at du ikke nødvendigvis skal kunne svare på alt, bare fordi du laver en fremlæggelse. Det er der ingen i verden, der kan. Der er ikke noget i vejen for at sige, det er et spændende spørgsmål, du der stiller. Jeg kan ikke lige på stående fod svare på det, men det er bestemt noget, man kunne undersøge. Lav eventuelt inden din fremlæggelse en liste over alle de spørgsmål, der er rimelige at stille til dit emne, og forsøg efterfølgende at besvare den. Så vil du være forberedt på de mest oplagte spørgsmål. Hvis du kan mærke, at du bliver nervøs, så træk vejret dybt ned i maven. Husk, at det er svært at være meget nervøs, når kroppen er afslappet. Man kan godt komme til at gå i stå, hvis man laver en lille fejl. Men de fleste småfejl opdages slet ikke af dem, der lytter, for de ved ikke, at det er en fejl. De ved ikke, at du havde tænkt dig at gøre noget andet, end du faktisk gjorde. Undlad derfor at henlede opmærksomheden på dine fejl. Lad som ingenting og gå videre. Hvis du kan mærke, at du bliver nervøs, og at din stemme begynder at ryste, så træk vejret dybt ned i maven et par gange, og sig til dig selv, det skal nok gå godt. Jeg er god til at fremlægge. Find eventuelt en, der ser rar ud, og fokuser på den person. Kig over på ham eller hende af og til. Husk, at det at fremlægge noget for andre er noget, alle kan lære, og noget, alle kan blive bedre til. Så god fornøjelse med træningen, og husk, at sprog og tanker er med til at skabe virkeligheden. Så sig for dig selv, det skal nok gå godt. Jeg er god til at fremlægge.